Har du nogensinde prøvet at tage sådan en personlighedstest, hvor du tænkte, wow, det er jo lige mig? For rigtig mange kristne, så er enneagrammet præcis det. Et redskab, der giver en helt ny og dyb indsigt. Men for mindst lige så mange, så er det en farlig, okkult fælde. Så hvordan i alverden kan det samme system blive både hyldet som en gave og fordømt som en fare inde i kirken? Det er det, vi skal prøve at finde ud af i dag. Og her ser du jo konflikten sort på hvid. På den ene side har vi altså folk, der mener, det er et af de mest effektive redskaber for evangeliet. På den anden side, folk, der kalder det et åndeligt falskneri. To holdninger, der er så langt fra hinanden som nat og dag. Hvordan er vi nået hertil? Det er det store spørgsmål. Okay, før vi dykker ned i selve debatten, lad os lige få helt styr på, hvad vi egentlig taler om. Helt basalt så er enneagrammet et slags kort over vores personlighed. Det beskriver 9 grundlæggende måder, vi ser og reagerer på verden på. Ideen er, at man skal forstå sig selv bedre. Altså, hvad er mine styrker, hvad er mine faldgrupper, og hvilke ubevidste mønstre kører mit liv? Godt. Lad os starte med at kigge på, hvorfor så utrolig mange kristne har taget enneagrammet til sig. Hvad er det, de ser i det her system, som de mener kan styrke deres tro? For dem, der bruger enneagrammet, er det her diagram en slags kort over sjælen. Et kort over vores indre landskab. Det kan ligesom hjælpe med at sætte ord på, hvorfor vi gør, som vi gør. Hvorfor reagerer jeg altid sådan under pres? Hvad er det for nogle dybe, ubevidste ting, der styrer mine relationer? Det handler altså ikke bare om at få et nummer klistret på sig, men om at bruge den viden til at vokse, både som menneske og som kristen. Og det her er ret interessant, for tanken om, at selvindsigt er vigtigt for troen, den er slet ikke ny. Kirkefaderen Augustin sagde det her for over 1500 år siden, at kende sig selv er vejen til at kende Gud. Så fortalerne for enneagrammet ser det ikke som noget nyt og fremmed, men mere som en moderne måde at fortsætte en meget gammel kristen tradition på. Så hvordan bruger de det helt konkret? Jo, det handler om at se bagom facaden. At identificere det her falske selv, altså den maske, vi alle sammen tager på for at passe ind og føle os sikre. Det handler om at forstå de sår, vi måske fik i barndommen, og som stadig styrer os. Ideen er så, at når man ser de her ting klart, så kan evangeliets budskab om helbredelse ramme de steder i hjertet, som ellers er lukket af. Og her kommer vi til det, der er helt afgørende for fortalerne. De vil sige, at enneagrammet i sig selv ingen kraft har. Nul og niks. Det er kun et værktøj, ligesom en hammer eller en skruetrækker. Al kraften til at forandre et menneske, siger de, ligger udelukkende i evangeliet om Jesus. Enneagrammet er bare en måde at hjælpe evangeliet med at komme til på de rigtige steder. Okay, lad os så skifte spor og se på den helt anden side af sagen. For der er en voksende gruppe kristne, der ser på enneagrammet og tænker, stop. Det her er ikke bare et uskyldigt værktøj. De advarer om, at det har nogle dybt problematiske rødder, og et fokus, som de mener, er direkte i modstrid med Bibelen. Og her stiller kritikerne så det spørgsmål, der for alvor åbner op for hele deres kritik. Hvor kommer det her system egentlig fra? For dem kan man altså ikke bare adskille et værktøj fra den historie og de idéer, der skabte det. Og her er den tidslinje, som kritikerne peger på. Det starter med en russisk mystiker, Georg Gurdjieff, helt tilbage omkring 1916. Så i 60'erne er der en boliviansk okkultist ved navn Oscar Ichazo, som påstår, at han har modtaget selve personlighedstyperne ved at kanalisere, altså tale med, åndelige væsener. Og til sidst i 70'erne kommer psykiateren Claudio Naranjo, som siger, at han videreudviklede typerne ved hjælp af noget, der hedder automatisk skrift, en okkult praksis, hvor man skriver i en form for trance. Så for kritikerne er det her altså ikke bare en ikke-kristen baggrund, den er direkte okkult. Og det her er ikke bare en teoretisk diskussion. Jens Hotne, som var dybt fascineret af enneagrammet i 7 år, fortæller her om sin egen oplevelse. Han endte med at føle, at jo mere han fokuserede på sin type, jo mere selvoptaget blev han. I stedet for at komme tættere på Gud, følte han, at det skabte afstand. Og det her er den teologiske kerne i kritikken. Bibelen taler om, at vi skal fornægte os selv, tage vores kors op og følge Jesus. Men kritikerne mener, at enneagrammets konstante fokus på selvet, på at forstå mig, analysere mig, udvikle mig, er det stik modsatte. Det bliver en rejse ind i dig selv, i stedet for en rejse hen mod Kristus. Okay, så nu har vi set begge sider. På den ene side, dem der ser et super nyttigt værktøj. På den anden side, dem der ser en farlig, vildledende ideologi. Lad os lige prøve at samle trådene og finde ind til, hvad den helt grundlæggende uenighed egentlig er. Den her opstilling viser det ret godt, synes jeg.
For enneagram-fortalerne, så er problemet ofte, at vi har en misforstået eller såret personlighed. Og løsningen er selvindsigt, som evangeliet så kan komme og hele. For kritikerne er menneskets grundlæggende problem noget helt andet. Det er synd, og løsningen er udelukkende Jesus. De ser altså enneagrammet som en forkert diagnose, og derfor peger det også på en forkert kur. Og det bringer os til det helt store spørgsmål, som hele debatten på en måde koger ned til. Kan man tage et værktøj, der er født ud af mystik og okkultisme, og så bare døbe det og bruge det til kristne formål, eller vil den oprindelige filosofi og ånd altid følge med, uanset hvor gode intentioner man har? Så hvordan finder man rundt i alt det her? Måske handler det i virkeligheden ikke om at finde et simpelt ja eller nej, men om at bruge den åndelige dømmekraft, som kristne altid er blevet opfordret til at bruge. Bibelen selv giver faktisk en vejledning her. Apostlen Johannes skriver, at vi ikke bare skal tro på enhver åndelig idé, der kommer forbi, men at vi skal prøve ånderne, altså teste tingene op imod det, vi ved er sandt fra Gud. Og den opfordring er jo helt central for, hvordan man som kristen kan gå til et kontroversielt emne som det her. Så for at kode det helt ned, vi står tilbage med 2 synspunkter, der er svære at forene. Er enneagrammet et nyttigt kort, der kan lyse evangeliets vej ind i de mørke kroge af vores sjæl? Eller er det en farlig sti, der med sine okkulte rødder uundgåeligt føres væk fra Kristus? Det er det dilemma, som den enkelte må forholde sig til. Og det efterlader os med et sidste afgørende spørgsmål, vi kan tænke over. For uanset hvor man lander i den her specifikke debat om enneagrammet, så tvinger den os jo til at spørge os selv, hvor søger vi i sidste ende vores identitet, vores helbredelse og vores forvandling? Hvad er den sande kilde, vi stoler på? Og det er måske i virkeligheden det hele handler om.